for Ulla. Ulla. Ja. Intro. Så vi skulle stadig loading screen. Jeg kunne godt have det frem, jeg gjorde det ikke. Hold kæft, jeg er da bare en faggot. Nå, det skal også have plads til. Velkommen til. I dag der bliver det stille og rolly. Stille og rolly. Vi har vi startede, hvor vi sluttede sidst. Operation Guillotine. Så det bliver bliver spændende at se, hvad vi skal i dag. Så vi skal skyde nogle dudes og knippe nogle bitches. Mondag. Vi skal nok skyde nogle dudes. Ej, vi loader stadig. That is a big city. It is. No gun trucks yet. No. Wheels of fate turn slowly, my brother. Alright. Okay, kan vi se noget? Oh shit. Kan jeg sniper så i den her? Det var rimelig sygt. Christ. Nå. Hvornår får jeg lov til at se mit loadout? Come on, dudes. Oh my god. Okay. Og så er der stille. Ja, yeah, we're going. Come on. Let's move. We are mission launch. Repeat, we are mission launch. Order up. What the fuck? Go! Go! Okay, jeg er bare Mario Man. Oh shit, man. Fuck, man. Oh my god. Hey, follow. Didn't fake it then. Don't block me, bro. Get the fuck off, man. Shit. Burning bush. Jesus approves. Jeg vidste sgu ikke, de havde lavet omgivelserne ude fra mit værelse. Holy shit. Press F to mount mortar. Jamen, så gør vi det. Oh shit. Bare klik F. Okay. Jeg troede, det var sådan en interactive awesomeness. Hvad med secondary? Ja, gå lige væk. Ja, så er der shotgun, man. Fuck A, jeg hedder shotgun. Okay. Og bliv med, bitch. Åh, helt sikkert. Vi vil hellere have det her awesome våben, end vi vil have det der skødvåben der. Åh, fy. Okay. Okay, oops, sorry. Oh my god. Oh, lag. Lag nades. Nej, don't run into my nade, you faggot. Oh,
Hvis han havde været død der, jeg blev disbandet på grund af det, og det havde failet, og god, jeg blev mad. Hvad satan, din lille fuck? Jamen, jeg prøver sgu da. Hvad satan? Din lille luder, mand. Sådan. Nå, jeg skal frag dem, of course. Ja. Oh my god! Jamen seriøst! Jeg håber, den rammer. Hvad? Jeg har ikke flere, så må jeg løbe op og drikke dem. Hva? Det giver da ingen mening. Så var der bare slet ikke nogen hop. Nej, okay. Sense makes none. Jeg ved altså ikke, hvor langt jeg kan løbe. Før jeg begynder at blive skudt på. Nu prøver vi bare. Hvad siger hun? Ikke noget. Mission failed, you died. No shit, Sherlock. Oh my fuck. Seriøst, man. Hvad? Har jeg stadig mit gode sæk? Hvad er det der? Det er godt. Skal vi nakke dem her en gang til? Ah, man, seriøst, boss. Kom nu for fanden, Borgs. Men altså, og så stikker du hovedet lige ind foran, altså. Er det dig igen, Manchester, sådan en tart? Jesus, mand. Men altså... Jeg bliver vanvittig. Ja. Det er meget fint. For fuck's sake, altså. Hvad? I kan få lov til at clear area den her gang, så slapper jeg lige af herovre. Oh. For satan. Vil du godt lige frag, kammeratus? Ty. Frag him? Ja, for ikke. Hvor kraftigt mig ramt. Jeg har lige fragget den. My god.
Ja. Åh, det var friendlies. Okay. Hvad fanden ved jeg? Jamen, med hvad? Fuck. Lortespil, mand. Og det lægger også, mand. Så meget fint. Jeg holder mig langt væk nu, sidste gang så døde jeg, fordi I ramte mig. Pikhoveder, mand. Åh, lag. Seriøst. For helvede, altså. Så er der bøsser. Delay på urene. Hvad sker her nu, hvad? Better just reload this fuck. Press F to breach. Hvorfor fanden lægger jeg sådan? Har jeg sat lidt åndsvæt på, jeg skal på? Jeg ved ikke lige, hvad det er. Vi prøver lige at sætte det fra. Ja. Do it. Ja. Tak. Okay, let's go. F. Hold kæft, mand, nogle pussies. I skød ikke engang, mand. Captain Brady! Outstanding job securing the apartments. 1-3 will detach from Mister for this mission. You're with us. F. Hvorfor må jeg aldrig køre? Spørger jeg dumt? Jeg giver snart. Seriøst. Sir! I'm wondering about this route. Okay. 1-3 is the fastest course we can plot to the bank or route. It's going to take us right up. I mean, that's all Badlands after the tunnel, sir. Yeah. Okay. Det er fint. Oh yeah. Jeg tror lige, vi completed the mission. Nej, vel. Vi er ikke færdige nu. Det er fint. Okay. Jeg tror, vi skal sølge min kammer, der spiller den her mission. Den kan godt gå ind og blive lidt lang. Ja. Jamen, du ved det. You heard him. Pull over. Okay. Jeg har mine. Hvad siger de? Jeg skal bare sætte dig. Sådan er jeg den sikker. RPG, overbound. Motherfucker. De når altid lige at råbe RPG, og så der hvor de er, og så bliver vi ramt. Det er rimelig vildt, du sådan kan leve ind i det her. Ja, flytter så de røvhul. Hallo? Jeg hedder Matkovic. Grineren. Du blokker mig lidt, bro. Jeg er lød. Ses. Jeg kender vejen, fyre. Det er okay. Fyre. Dudes, mente jeg. Okay, let's see. Follow. Men hvor fanden skal du derhen? Hej.
samme sted som jeg er, kan jeg se. Det her spiller meget godt, men DICE har altså ikke gjort det bedste job i, når det er sådan... Det der med collision, fordi... Prøv at se. Nu er jeg spærret inde her. Jeg bliver liggende her. Jeg sidder fast. Jeg kan komme op før en rykkelse. Sådan der. Fuck, hvor svært. Jeg ser rimelig voldt ud, det her. Voldt ud. Ja, det var den her. Det var den her, han spillede. Det kommer til at tage en krig at komme igennem her. My god! Man skal være sygt forsigtig her, så hvis jeg er meget stille i løbet af den her mission, så er det fordi, jeg kommenterer mig. Allerede på normal her i det Battlefield 3 bedømmer bare ingenting. Det er lidt en skam, men det er også... Det er rimelig... Okay, jeg tror vi klarer det. Ja. Man dør så ikke, man dør rimelig hurtigt, og det er så nok også det mest realistiske selvfølgelig i forhold til. Well, hello there. Oh yeah. Fuck those hoes. Det gælder om at skyde først i sådan noget her, ikke? Where you at, homies? Oh shit. Skal jeg load os? Og reload? Ja, den lå lige ved... Lige der. Jeg er bare ligeglad. Det der lort ved at spille ved de der NPC's der. Altså sådan nogle som det der. Oh my god, det er de... Okay, det gjorde de faktisk der, men i f.eks. i morgen, hvorfor er 3 og 2 og 1 og sådan noget, der følger de ikke med på samme måde. Der skal man sådan leve helt vildt langt frem først, inden at de sådan følger med. Nu kan jeg se noget. Et bag. Man skal huske, man skal huske. Husk at passe på de der exploding. Jeg har masser af bullets, man laver. Jeg mener faktisk, man kan skyde forlygterne. Nix. Okay. Jeg vil selv se. Nu så spottede de bare en. Så nakkede de bare en. Let's take it. Get down, okay? Jeg sidder bare og holder vejret. Fordi det er bare... Don't die. Okay. Jeg forstår ikke, jeg har nogle spikes lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Get the fuck out of here! Så nu lagger jeg helt vildt igen. Oh my god.